Drenge, vi kan ikke bare lade den. Okay, vi godt. Men har vi holdt op? Jeg har holdt. Jeg har også op. Yes, Riven er på midten, dreng. Det er 5 mod jer. Du bliver nødt til at komme nedad. Jamen, jeg får lige tårnet heroppe, det er frit. Okay, hvis han får tårnet, så kan vi gøre sådan, Vi så vi ikke får... holder den. Ja, skal vi komme forbi den? Nu vi kommer for langt rundt om uden. Lad os bare... Lige mand. Lad være, bare lad være. Flash under. Det er Drake, man. Bagefter, midten, dreng. Fuck hende, midten. I'm